I en tid, hvor der er fokus på børn og unges trivsel og vores fælles folkeskole, inviterer Tænketank Danmark den fælles skole til dialog på tværs af fag, professioner, forvaltninger og politiske niveauer. Målet med denne film er at starte en dialog om, hvordan vi sammen styrker pædagogikken i skolen. Vi ønsker, at alle, der arbejder med børn og unge i den fælles skole og i deres frie tid, vil finde inspiration til at deltage i debatten. Hvad skal politikere og fagforeninger overveje på landsplan? Vi er nødt til at kigge lidt på børn nu som, som demokratiske medborgere og øh, folk, mennesker, som skal med i debatten. Så det er i hvert fald et helt nyt aspekt, tænker jeg, af vores øh, samfundstilværelse nu. Det er, at vi lytter til børn på en helt ny måde. De råber højt, og vi skal bare lære at lytte. I såvel som vi træner mange af dem til at sige, hvad de mener, så skal vi også træne os selv i at lytte. Ligegyldigt hvor vi er i landet, så vil der være stor forskel på, om vi er lige her eller om vi flytter os 5 kilometer den vej. Så derfor er det rigtig svært at lave sådan en one size fits all, fordi der vil være stor forskel på, hvad er det for børn og unge, hvad er de optaget af, hvad er det for familiemæssige baggrunde, de kommer fra, hvad er det, de skal uddanne sig til, hvad er det, der er behov for. Men der skal også gives en eller anden form for, for råderum til at lykkes med nogle kriterier. Og der kan vi i hvert fald se, at noget af den der meget stramme målstyring måske ikke lige frem giver det afkast, som vi måske havde ønsket. De fagprofessionelle ved jo med deres faglighed godt, hvad der skal til i forskellige sammenhænge. Jeg kunne godt tænke mig, at man på landsplan som politikere kunne gå i gang med at arbejde med at sætte skolen fri i forhold til de områder, skolerne ligger i, og give dem muligheder for at skabe en helhed for børnene. Et barns skoledag kan være fra kl. 7 til kl. 17 om eftermiddagen. Ikke at vi skal lave skoler eller heltidsundervisning, men vi skal arbejde med det her med, at vi har en viden om fritiden, og vi har en viden om skoledagen, og de to verdener er barnets hele verden, og den skal vi som fagprofessionelle kunne arbejde med i en sammenhæng. Der tænker jeg, det er vigtigt, at den lokale kommune får nogle valgmuligheder for, og hvordan de vil arbejde med tingene. Det kræver rigtig meget den fagprofessionelle viden og indsigt i det, fordi vi også godt ved, at ligegyldigt hvor vi er i landet, så vil der være stor forskel på, om vi er lige her, eller om vi flytter os 5 km den vej. Men hvis vi skal lave den gode skole og den gode hele hverdag for børnene, så bliver vi nødt til fundamentalt at ændre strukturen og måden, vi tænker skole på i Danmark. Og det kræver, at vi som fagprofessionelle tør gå forrest. Det er vigtigt, at vi fagprofessionelle har mulighed for at udvikle noget, og så må vi bagefter finde ud af, hvordan får vi så lavet en fed arbejdsplads for os alle sammen, men vi skal tænke på børnene først. Fagforeningerne er blevet inviteret ind i et samarbejdsudvalg omkring sammen om skolen også med, med, med regeringen og KL og andre interessenter. Og der kan, der kan fagforeningen nok komme i en, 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 i, hvad kan man sige, en klemme, fordi at deres primære opgave er jo egentlig at varetage deres medlemmers interesse. Men i denne her sammenhæng, der taler vi jo altså om, hvad er bedst for, for barnet, altså eleven i skolen. Og der tror jeg, der er en, eller der er en modsætning i min optik, fordi det vi skulle tale om i sammen om skolen, det er jo kun pædagogik. Det er jo ikke fagforeningspolitik eller lignende. Det hjælper bare ikke nødvendigvis børnene, fordi det er så ikke det fokus, der ender med at være det primære. Og det er en bekymring. Jeg tror, at hele samtalen omkring børnesyn er manglende i Danmark. Jeg har hørt prominente mennesker sige det danske børnesyn. Prik, prik, prik. Vi har ikke et dansk børnesyn. Vi har ikke et enkelt børnesyn, som rummer hele Danmark. Det har vi ikke. Børnesyn er kulturelle og sociale bestemt og derfor så vil de ændre sig fra region til region. Der er ingen mulighed for, at vi kan have det samme børnesyn her, som vi har andre steder i Danmark, med mindre det er en samtale, som vi har løbende. Nu ved jeg jo, fordi jeg har arbejdet i mange år med FN's børnekonvention, der ligger jo et børnesyn implicit i den konvention, som jo i meget høj grad går ud på, at vi lytter til børn. Det er artikel 12 i FN's børnekonvention, er en meget vigtig kerneartikel som bør være med, synes jeg, i et børnesyn. Hvordan samskaber vi med børn, og hvordan lytter vi til dem og tager deres holdninger ad notam. Men det er jo også et super vigtigt aspekt, at vi ikke diskriminerer nogen, at vi kigger på det enkelte barns tag, at har det meget med at lave grupperinger af børn. Vi taler om drenge på 17, eller vi taler om piger på 12, eller noget i den stil. Det skal vi holde op med. Vi skal se på børn som individer, og ikke som en del af en gruppe. Jeg tænker jo, at man skal jo tage alle former for kapper af i forhold til, hvad for nogle opgaver man har. Det vil sige, at man skal altså ikke se på medlemmer, man skal ikke se på, på hvad kan man sige, politiske retninger, man skal se på sådan helt fagligt, hvad er barnets bedste tag? For at lytte til børn, så skal man jo dels have noget tid, og man skal have noget vilje. Og man skal selvfølgelig også have noget teoretisk viden om hvordan man gør. Der er teorier, der fortæller os hvordan vi lytter til børn. Der er store teoretikere som Roger Hart og Laura Lundy og andre, som fortæller hvordan lytter vi egentlig til børn. Men det er jo øh, noget der bør ligge dybt i os alle. Og i virkeligheden er det jo muligt at lytte til alle børn. Vi lytter jo til et spædebarn, når det græder. Og så tolker vi ud fra det. Men det er muligt at lytte til alle børn. Men vi skal finde den betydning i børnene, som gør at vi vil lytte. Og derfor hænger det rigtig meget sammen med vores børnesyn. Vi kan ikke give dem den betydning, hvis ikke vi har et børnesyn, hvor det ligger implicit, at de har betydning. Du kan læse mere på tænketankdanmark.dk